vi hører ikke til alle. Nej, men de får ikke penge. Men vi betaler deres fod og sådan nogle ting, således at de ikke har udgifter på det. Det er kæmpe hjælp for os. Jeg skulle, og jeg er nødt til at aflive, men det bryder vi jo ikke op. Så når de er 12 uger, så kommer de tilbage her, og så har vi en killingstue herinde, hvor de tumler rundt. Vi kommer af. Vi har efterhånden været gode til at komme af med kære. Ja, og de bliver så steriliseret og mærket, ikke? Ja, når vi kommer af. Ja, altså herinde på den sidste måned siden, at vi kom af med over 20 katte, og det er meget. Altså 5 katte har vi på det seneste kommet af med, når det har... Ja, sørg for, at kattene bliver registreret. Ja. Nu ser der sådan en her fra det danske katteregister, der står, hvad det er for en ejer. Okay. Det er for et chipmærke eller øremærke, eller hvad det nu er, som katten har fået. Ja. Og så bliver den registreret i katteregisteret. Hvad så, hvis ejeren siger, jamen jeg er ligeglad med den kat? Jamen så er det jo en kat, som vi vil tage ind, og så hvis den er egnet til formidling, så vil den blive formidlet også. Så underskriver de en erklæring på, at den overgår til os, og så kan vi finde et godt nyt hjem. Ja, for der jeg kender i hvert fald nogen, som fik sådan en katkilling. Og så blev den jo ved med, og jeg blev sådan lidt halvsur, det må jeg indrømme. Fordi at, så siger de, at nu vil de ikke have den mere. Ja. Og det var så det var i sensommeren, og så smed de den ud, og så havde de en holdning om, at det kunne, de kan sagtens overleve. Ja. Og der holder jeg på, at det kan de jo ikke. Nej, og det er vi fuldstændig enige i. Altså katte kan ikke klare sig selv. De kan altid søge hen, hvor der er mennesker for at få noget mad. Altså den mængde mus, sådan en skulle spise på en dag, kan den slet ikke i stand til at nå at fange, til at holde sig ordentligt mæt og dækket med sin næringsbehov, så det er ikke realistisk, men de vil søge hen, hvor der er mennesker, og det vil sige, at alle katte, som sådan bliver dumpet rundt omkring, vil vi jo helt klart prøve at få hjælp til på en eller anden vis, om det så skal tilknyttes et nyt sted, eller hvad der skal til, om vi skal tilbage til gamle ejer, men sådan at løbe rundt uden at have nogen tilknyttet fodervært, som vi kalder det, det er ikke acceptabelt, det er ikke for os, nej. Det kan så, men vi kan gå ind og kigge på det. Ja, ja. Vi går videre over her. Okay. Kører du nu? Ja. Den er jo meget tillidsfuld. Ja, men det er de. Ja. Men vi prøver jo også, at de katte, der er her, er nogen, som er velegnet til formidling. Ja, det er jo nogen, vi har godkendt og sagt, at det her det er katte, som kan bruges som gode familiekatte. Sådan, så når folk kommer her og kigger på kat, så fornemmer de også, at det er nogle katte, som er godt socialiseret og som vil kunne indgå i en fin familie, hvor der både kan være børn og hunde og alt muligt andet. Så det er, nogle gange er de lidt forsigtige, men det er også et stort hus, og der kommer mange mennesker ud og ind hele tiden, så det er okay, man må godt være forsigtig. Og der er altså mennesker til de fleste katte. Ja, de fleste katte skal bare lige have lov at finde dens rigtige ejer, ikke? Ja, og så er det her med, at de katte, der er her, det er jo katte, der er helt tamme, og som vi er sikre på, kan få et nyt hjem. Ja. Hvis jeg fanger katte i en haveforening for eksempel, så er katten jo ikke vant til mennesker. Og sådan nogle katte kan vi ikke komme og sætte ind i bure her. Det vil være synd for dem. Så hvis ikke de kan bevares i haveforeningen som genudsætninger, det gør vi jo også. Altså, vi tager fanger katten og får den ind til dyrlægen, får den opereret nummer i øret, og så kommer den tilbage til haveforeningen, hvis de vil have den, og hvis der er nogen foderværter til den. Men hvis ikke de vil have sådan en kat tilbage, så kan vi være nødt til at give dem fred. Det er vi altså nødt til. Ja. Fordi vi kan jo ikke bare putte en kat ind i sådan en bur her, den vil jo gå... Den vil blive dårlig. Ja. Altså den vil blive så stresset i hvert fald, så er det ikke for så kattens skyld. Det er synd for dem. Ja. Så af og til, så kommer vi altså ud for sådan nogle kat der er helt tamme. Er de rent i? De ved godt, de ikke må gå ind i... Det er ret sjældent, kat er urenlige. Er det det? Ja. Nå. Og hvis de er det, så er det tit, fordi de er stressede der, hvor de er. Så skal man lede efter årsagen til det. Ja, men katte er ikke som regel ikke bare urenlige. Nej, det vil godt løbe. Så kan den godt have været levet som vildkat og lige skal vende sig til det igen. Men de fleste, man tager, som har levet som tamkatte, de er urenlige. Ja, ja. Min genbo, han havde sådan en katlæb. Og den første gang, jeg var overbesøg om det her, nu har han haft kat i mange, mange år. Og så sagde det, pludselig sagde det smæk, så siger jeg, hvad er det?
Så er der altså kat, der løb ud af en af ja. Lem. Ja. Ja, det synes jeg var en god idé, det var en det er meget almindeligt, at ja. Folk har kattelem. Kattelem, ja. Ja. Og man kan jo få kattelem, hvor den kan aflæse chippen, så den kun åbner for den rigtige kat, ikke? Jo. Hvis okay. det er, hvis der, man chipper katten. Ja, ja. Ja, men ulempen ved chip er, at den kan ikke ses af almindelige mennesker, der er nødt til at have en scanner med for at aflæse okay, den. Ja. Så hvis folk får deres kattechippet, så anbefaler vi, at de også får den mærke i øret. Ja. Fordi så kan 8-årige drenge selv se, at den hører til et eller andet sted, den her katte. Ja. Ja. Men vi kan prøve at gå ud og kigge på vores udendørs løbegård her. Ja. Så vi kan bane os lidt langsomt. Hvad så, I to? Hej. Det var en ordentlig løbegård. Ja. Det her det er så vores udendørsarealer, ja. Hvor de katte, som har været vant til at være ude, de får lov at komme herud og være. Og så bor de her om natten også? Der er et par enkelte, de har en kattelem i døren. Døren er lukket om natten, så kan de godt få lov at gå ud om natten. Ja, ja. Men ellers så er det primært om dagen, de er herude og hygge sig. Okay. De katte, som vi får ind, der aldrig har været ude før, de får ikke udeadgang. Fordi der er jo nogen, der søger en lejlighedskat. Ja. Og hvis vi først begynder at lukke dem ud, så kan du altså ikke lukke dem ind i en lejlighed igen og sige, nu må du ikke komme ud. Så risikerer man i hvert fald, at de bliver stresset. Det bliver fuldstændig. Ja. Så det er et sted, hvor de kan få lov at komme ud og få noget lys, noget luft og noget adspredelse og hygge sig lidt. De leger herude og går lang tid på at bare ligge herude og hygge sig i solen. Hej Philip. Hej. Og jeg kender navnene på dem. Ja, de fleste af dem gør det. Ja. Men der er jo stor udskiftning heldigvis. Det betyder jo også, at vi kommer af med dem, så det er ikke alle, vi kan huske navnene på. Men, og ham her, han har rent og hjulpet mig med at lave nogle forbedringer indendørs, så vi er sådan et... gode venner. Vi er blevet gode venner. Vi har sat køkken op sammen i vores nye konsultation, ikke også? Ja, det har vi. Det har det hjulpet mig med. Ja. Men ellers vil jeg sige, så bruger vi det altså til udkatten. Så har vi et aflug dernede, som også er en løbegård for sig. Vi har jo nogle gange nogle katte, der ikke kan lide andre. Nå. Men de skal jo også have lov at få lov at komme ud. Ja. Og så kan de altså få lov at komme ud selv. Og de kan have kontakten til de andre, men de kan ikke komme ind til dem. Nej. Og det hjælper altså lidt på humøret, at man kan få lov at komme ud alligevel, så man ikke er den eneste, der ikke må. Nej. Bare fordi man ikke kan lide de andre. Ja. Men den bor så også for sig selv? Den bor for sig selv, og så kommer den jo så ind i om natten også. Ikke? Den er ude måske en 3-4 timer, så skifter den ud med en ny, der trænger til at komme ud og blive luftet lidt. Så kører de sådan en turnusordning. Ja, ja. Og vi skal til her at have bygget en ekstra løbegård hernede af samme slags, som også er lukket af for sig selv, så vi har mulighed for at få endnu flere ud på den måde. Og det er fordi, vi synes, at det er rigtig vigtigt, at de kommer ud og får noget nyt at kigge på, nogle dufter, nogle lyder og noget, og det, det giver en god balanceret kat. Og også kan vi mærke, hvordan vejret kan skifte. Og det er præcis. De sidder herude i alt slags vejr. Sne og slud og regn og alt muligt andet. Ja. Kattene holder sig ikke tilbage. De vil rigtig gerne ud. Og så har vi mange katte, der går ud samtidig. Det er der nogen, der vil tænke, kan vide, hvordan de får det til at fungere. Men vi prøver os lidt frem. Vi går lidt forsigtigt til værk. Så ser vi, hvem kan lide hinanden, og hvem kan ikke. Og mange af dem, de er faktisk rigtig glade for hinanden. Og det gør også, når vi så sælger dem, så kan vi også sige til folk, jamen den her kat kan godt sammen med andre. Andre og har man så en kat i forvejen, jamen så ved man jo, men de har vel det der lykkes. At der er i området, er der en ærskerkat. Det har men nu er de neutraliseret, så er det ikke så slemt. Nej, så gør det, så slipper de noget af den her territoriale følelse, vi har. Ja. Og det er faktisk rigtig godt, at de lærer at omgås andre katte. Ja, det er klart. Og så er det sådan en, som den, der ligger derinde, der gerne vil være alene, jamen, så bliver den selvfølgelig solgt med henblik på, at man ikke nødvendigvis har kat i forvejen. Og der er nogen til enhver slags. Der er både nogen til dem, der er lidt forsigtige, og dem, der er meget. Og de første, der træder ind ad døren, der står katten der som en af de første, dem er der også nogen til. Og der er nogen, der går efter dem, der ikke er til andre katte. Nogen går efter nogen, der skal være til mange katte og til hunde og sådan noget. Så på den måde har vi en kat, der passer til alle mennesker. Ja. Hvad koster det at få en kat der? Det koster 900 kroner. Ja. Og ved de 900 kroner får man en kat, som er neutraliseret, har alle vacciner, alle parasitbehandlinger, alt hvad der skal til, neutraliseret, mærket. Og så betaler man 125 kroner til katteregisteret til at få den registreret. Men 900 kroner er vores grundpris for en kat, og det er uanset om man er killing eller voksen eller hvad man er, så har man alt med, som man har brug for. Ja. Og hvis man går ud og køber en kat på en bondegård, eller får en kat gratis på en bondegård, jamen så skal man jo altså til at starte helt forfra på en dyreklinik. Og der kan man altså hurtigt komme op på noget, der minder om det dobbelte, inden man er færdig.
i dyrlægeregninger og ormekure, ja, loppebehandling, og to gange vacciner, ja, så det, de 900 kroner er faktisk her er rigtig... Her er eller noget i den. Nej. Altså, vi behandler dem for alt. Så når man køber en kat her, så er den fuldstændig i orden. Ja. Den er sygdomsfri, og den er neutraliseret og mærket og alt, hvad der hører til for de 900. Så det skal man tænke over, når man siger ja til en gratis kat. Ja. Den er altså ikke gratis. Det kan godt være, at den er gratis at få, men den er ikke gratis at have. Og de udgifter, man giver, det er, overstiger faktisk tit langt i 900 kroner. Ja, det er helt klart. Så det skal man lige tage med. Ja. De virker nogle gange lidt nemt at tage imod en gratis kat. Ja, også fordi at dem, der har killingerne, vil jo gerne have med dem jo. Ja, det er klart. Det, der er synd, ved, at man giver dem væk gratis, det er jo, at kattens status falder. Katten får jo lav status. Det er rigtig synd. Hvordan mener du? Jamen, når du kan få et dyr gratis, så ændrer mentaliteten sig også. Så gider man ikke bruge penge på den. Jeg har fået den gratis, så gider man ikke bruge penge på et godt foder. Man gider ikke bruge penge på at få den vaccineret og sådan noget. Kattens status falder, når det er dyr, det er man bare kan gå ud og få. Det er en erfaring, I har. Ja. Typisk er det sådan, hvis du skal have en hund, den får du ikke gratis. Og den betaler man for. Og så stiger ansvaret også. Hvis jeg har købt det her dyr og betalt penge for den, jamen så stiger min ansvarsfølelse også. Kan jeg bare gå ud og få den gratis på en bondegård? Skal jeg så til dyrlæge med den, og det pludselig koster måske 15-1600 kroner at få den neutraliseret? Du ved, er det nødvendigt? Nu fik jeg den jo gratis. Så det ærger os rigtig meget, at det giver et forkert signal. Ja, det vil jeg godt tro, du har ret i. Når der så samtidig heller ikke er en, når der så heller ikke samtidig ikke er en lovgivning på området, så er det faktisk endnu mere med til at styrke den der følelse af, at kattene ikke er lige så meget værd som hundene. For en hundlov har vi haft i flere år. Ja. Men det gælder altså ikke helt for kattene endnu. Vi håber jo, det kommer. Ja, det er egentlig lidt underligt, fordi katten er rigtig populær. Katten der er faktisk flere, er der holder mest katten, populære kæledyr. Der holder hund. Ja. Okay, ja. Og man kan så sige om alt det her med, at vi er nødt til at indfange katte og få dem fjernet, når der bliver for mange. Det er jo fordi, når de bliver vilde, så kan du ikke tage fat i dem, selvom du gerne vil. Altså, du kan jo ikke gå ud og sige, nå, det er min kat, der er der, nu skal jeg tage den til dyrlægen. Du kan ikke engang nå. Du kan ikke få fat i den, fordi den løber væk fra dig. Ja. Ja, fordi den er vild. Ja. Ja, og så kan man sige, alt det der med de der katte, der sådan, man ikke kan få fat i, det er et selskabt problem. Hvor kommer de fra, de katte? De kommer fra folks egen katte, fordi de ikke får deres egen katte neutraliseret. Det er derfor, det er sådan. Og det rammer så de forkerte mennesker, fordi den der holdning, man siger, jamen katten, den kan da sagtens klare sig selv. Jamen det kan den bare ikke. Det kan den ikke. Den kan ikke klare sig selv. Nej. Og det, der sker, når det er, at den gamle mand, han kommer på sygehuset, og hans hus står tom, og så kommer familien og siger, nå ja, hvad søren, han har fået nogle katte her i udstuen. Nu åbner vi døren til udstuen, fordi så kan kattene komme ud. Ja. Så lever de rundt, og der er ikke nogen, der fodrer dem. Så lever de rundt i større og større cirkler, indtil de havner hos en ældre dame eller en ældre mand, der er så venlig ved katten og giver dem noget foder, og det er der, det starter. Ja. Ja. Og så kommer man jo ud til folk, der har 15-16 katte ude i stallen, og de har ikke styr på noget som helst. Og så spørger man dem, hvordan startede de egentlig? Ja, der kom jo lige en kat, og så kom der en kat mere. Ja. Og så fik de killinger, og dem vil jeg jo gerne gøre tamme, men hvis de ikke får dem gjort tamme, så får killinger, og så kører rouletten, som jeg siger, ikke? Ja. Så det, ja, og de har jo ikke sådan som mennesker. Ja, altså. Ja. Altså, de er jo fuldstændig ligeglade, om det er moren eller faren. Det eller er katten ligeglade med. De gør det, de er allerbedst til. Det er nemlig til at være katte, og jeg synes... Og altså, sørge for, at de lever videre. Ja. Så i bund og grund skal man sige, hvis du har ansvaret for en kat, så sørg for at tage et rigtigt ansvar. Få den steriliseret nummer i øret, hvis ikke du selvfølgelig skal have ordentlige killinger på den. For det kan man jo også. Altså, vi elsker jo katte. Ja. Ja, vi kan jo godt lide katte også, men der skal bare være styr på det, så er det i orden. Ja. Jamen altså, jeg har altid godt kunne lide katte, men jeg må indrømme, at nu er jeg blevet alene, så jeg skal ikke have katte eller hund. Nej, det er jo noget, man selv bestemmer. Ja. Det er jo det er ikke, fordi det er et stort arbejde. Det er mere, fordi jeg så bliver man for afhængig af. Ja, det gør, det gør man. Og få det blandet sammen med byrådsarbejde. Ja, du er altid til møde og sådan noget, så kan det være svært at få det til at hænge sammen. Nogle gange på kurser også. Ja. Men i det hele taget, så er det jo sådan set et selskabt problem med alle de der folk, der ringer og siger, nu har jeg sørget fundet nogle killinger ude i min brændestak, hvad skal jeg gøre? Siger de. Og de ringer rundt og vil have noget hjælp.
Og hvis det er, at kommunen ikke har nogen aftale, så skal de jo selv betale af deres egen lomme, og få de der katte bragt til en eller anden dyrlæge, som kan enten hjælpe dem med nyt hjem, eller få dem. Ja, og så siger folk, så gider jeg slet ikke have noget med det at gøre. Nej. Så må de klare sig selv. Og hvad sker der så? Så løber de rundt i større og større cirkler, og så kommer det til at gå ud over både katten og de mennesker, som faktisk holder af dem. Ja. Der er også rigtig mange, der bliver sure på os, når de tror, at vi laver alting gratis. Ja. Altså, vi har mange, der henvender sig til os på telefonerne og siger, I skal komme og hente de her katte, når vi så fortæller dem, jamen, når jeres kommune ikke har en aftale, så er du selv nødt til at betale for kørsel og indfangning. Så siger de, jamen det gør I da gratis. Og når vi så forklarer dem, at vi jo er en organisation, som ikke får noget støtte, så vi kan ikke gøre det gratis, fordi så lukker vi ned. Så bliver de enormt vrede på os. Og det gør de jo, fordi de er frustrerede. Det kan vi godt forstå, men det er jo ærgerligt også, at vi mangler noget støtte, og vi mangler noget hjælp til at kunne hjælpe sådan nogle mennesker. Ja, ja, ja. Og vi kan ikke sige ja til at hjælpe dem gratis. Nej. Fordi så, hvis vi gør det, jamen, så er vi her bare ikke om et år, vel? Nej, fordi så, jamen, det er klart, det koster de penge. Det koster de penge. Der er en medarbejder, der skal køre derud, og der er en bil, der skal køre derud, ikke? Og der skal bruges diesel på at komme derud. Tiden. Der er rigtig mange mennesker, der tror, at en kat, jamen, den klarer bare sig selv. Den kan nøjes med en mus en gang om ugen, måske, eller i den stil. Ja, nej, det men kan... Men hvordan er det? Jamen, det kan den jo ikke. Hvis du selv har kat og ved, at når du fodrer den, så giver du den en dåse på 400 gram. Det er det normalt, der er en dåse viskas for eksempel. Ikke? Den spiser sådan en dåse på en hel dag. Og prøv du at fange en mus, og så tage det gode kød, og så stop ned i den der dåse, og så prøv at regne ud, hvor mange mus du skal fange for at få den mængde energi. Der skal godt nok mange mus til. Ja, og hvis man så har mere end én kat, og der også er andre katte i området, så har vi rigtig mange mus, og det har vi jo ikke. Problemet med kattene er, det der med, at man tror, at de kan klare sig selv, det er, at de kan faktisk gå rundt i rigtig lang tid og se nogenlunde ud. Det er det, der er kattens, det der er dårligt ved katten, det er, at den har den der egenskab med, at den ser ud som om, den klarer sig godt. Men når vi så fanger de der katte og kommer tæt på dem, så kan vi se, hvor dårlige de er. Knækkede tænder og sår på poterne, og de har bidsår og skrammer og lopper og alt det, de har. Ikke? Men det kan du ikke se, når du ikke kan komme til den. Hvis den er halvanden meter væk, så kan man jo ikke se, hvor tynd den faktisk er. Vi tager ham med herhen. Kan komme ind og se det. Vores dyrlægekonsultation herinde, hvor vi jo både tager sig af vores egne katte, men også af folk, der kommer, som gerne vil til dyrlæge. Og det, der så er forskellen på vores dyrlægeklinik til andre steder, at når man lægger pengene her, så går det jo til kattens værn. Ja. Der er ikke nogen andre, der gavner af de penge. Så alt overskud herfra, det går til arbejde med kattene. Det går med det her. Ja. Og så kan man... Det er jo fortrinsvis en katteklinik, så det er katte, der kommer her. Og man skulle tro, at folk boede her i området, men det er det heldigvis ikke kun. Der er rigtig mange, der gider at køre rigtig langt, fordi de finder ud af, at de så samtidig støtter et godt formål. Ja, ja. Så vi har rigtig mange, der kører langt for at komme til. Og så måske også har på fornemmelsen af, at I har lidt mere forstand på katte end måske. Ja, det er klart, når man kun arbejder med en art, så bliver man rigtig dygtig til det. Vi er stor ekspertise inden for kat og de sygdomme, der hører til kat. Så det er klart, at vores viden om adfærd, fodring og sygdom generelt bliver enormt stor i forhold til, hvad man kan forvente af andre, som medmindre man specialiserer sig. Nu sælger I også mad, og nu snakker vi lige om musene før, hvor mange mus og sådan. Hvad indeholder sådan noget mad der? Altså det foder, vi kører med her, det er Royal Canin, som vi har valgt at lave en aftale med. Og det har vi gjort på baggrund af, at vi synes, at det er et rigtig godt foder. Foder, som indeholder det skal, så kattene med de rette mængder får dækket deres behov, alt efter hvad, om man er udendørs kat eller indendørs kat, eller hvad man er. Og blandt andet har vi et stort problem med overvægt nu hos de private katte, som primært er indendørs katte, og der kører vi for eksempel slankekonsultationer, hvor man kan komme og få hjælp til at få slanket sin kat. Og på den måde er der forskellige behov. Vores vildkatte er for lidt sul på kroppen, og de andre har alt for meget sul på kroppen, og det er jo også sådan en sjov balance. Men det er det, vi kører med sådan fast her. Det kunne være, at man skulle så komme over, og blive målt og vejet lidt. Men på den måde tilbyder vi forskellige ting, både råd og vejledning, og selvfølgelig pleje og pasning, og også sygdomsbehandling. Ja.
Altså, hvis man fodrer vildkatte udenfor, dem kan man jo ikke have inde. De bor som regel ude i garagen eller i skuret og sådan noget. Og hvis det så bliver rigtig, rigtig koldt om vinteren, så er løsningen jo den, at man tager en flamingokasse og laver et hul i, og så putter man en gammel uldtrøje ind, man alligevel ikke bruger. Så kan katten gå derind, hvis den vil. Det er selvfølgelig ikke sikkert, at den vil gå derind, nej, men altså oftest vil den søge derind, hvis det er rigtig dårligt vejr. Og så er der varme til den, og så kan den sagtens klare sig, hvis den får ordentligt foder selvfølgelig. Ja. Ja, så de kan sagtens være derude om vinteren. Jeg fanger katte hele året rundt, også når sneen ligger højt. Ja. Så de er der, og de gemmer sig bare under husene, når det er sådan en haveforening der. Selvom der er vildkatte derude, og sneen ligger tykt, ikke? Så er de der altså alligevel. Ja. Men det her, det er altså det er en metode, man kan bruge for at beskytte katten, ja, og give den et bedre liv. Så, ja, kan man sørge for, at de har noget at, ja, gå ind i, og så skal man selvfølgelig få den neutraliseret, når tiden kommer, ikke? Ja. Øremærket. Så er man sikker på, at der ikke kommer for mange. Jamen, det er jo det. Ja. Det er jo det, hvor, det er jo det, der er vores hovedformål, eller ikke hovedformål, men det er i hvert fald en af de gode ting, vi gør. Det er, når vi fanger katte ude i baggården, så rytter vi op. Det vil sige, hvis de har 12 katte ude i baggården og siger, at der er for mange katte, vi skal af med nogle af dem, så fanger vi dem alle sammen. Men så kommer der 2 eller 3 katte tilbage, som er neutraliseret og tjekket for sygdomme og sådan noget. Og de holder i rigtig mange år. Altså, de holder i 12-13 år sådan nogle katte der, hvis de ellers bliver passet ordentligt. Altså at folk kan fodre dem og sådan noget. Ja. Så kommer der ikke nye killinger til, og så slipper vi for at køre ud hver eneste år og hente nye katte. Ja, og hente, ja, nye killinger, ja. Ja, det, ja, er en rigtig god ting. Ja. Ja. Men det kræver jo, at ejendommen accepterer, at der er katte, og at de også accepterer, at der er nogen, der tager sig af dem og fodrer dem. Ja. For det der med, at varmesteren han står og skriger til folk og siger, I skal lade være med at fodre kattene. Ja. Det vil jeg ikke have. Hvis de så lader være med at fodre katten, hvad sker der så? Så sker der ingenting. Katten forsvinder jo ikke af den grund. Den er der jo stadigvæk, og så fodrer man bare i det skjulte. Ikke? Ja. Ja, så det gælder altså om, at hvis man opdager små katte på sin ejendom, så gå op til varmesteren og sige, at katten skal have noget hjælp, og så foreslå eventuelt genudsætning. Ja. Det er nemlig en god ting. Ja. Så kan man holde, så holder man nemlig en sund bestand, i stedet for at have for mange katte, der ser usle ud. Ikke? Ja.